Jeg var jo egentlig på vej et helt andet sted, men så jeg bare sådan en røg op i luften. Yes. Så tænkte jeg, at man kom den her vej jo. Sådan. Alting er sat ned. Ej, også Red Bull. Så meget lækkert i den her tuk-tuk. Der er lækker bolo, der er slik, der er virkelig meget slik. Og der er chips, der er energidrik til Christian. Wow. Velkommen ind, Lilla. Prøv at se, hvad der er her. Ej, er det? Ej. Den tager vi. Det er en hele picnickurven, I får her på 20 perler. Ej. Der er lidt rødvin, der er noget sodavand. Jeg synes, Christian er god som dagen er lang, så selvfølgelig skal hun have en energidrik. To af dem. Hvad skal I bruge to til? Den ene er til mig, og de skal også dele en. Nå. Butternut squash. 10. 1 på 3 og 2 på 5. Det er sindssygt svært at vælge, vi skal bruge vores perle på. Hvor meget har vi nu? Ej, der er meget slik. Ej, hvor er det fedt for jer, venner. Hvor er I vildt. Så tak for Hanne. Tillykke. Det var en fornøjelse at tage jeres perler. Det der. Dejligt. Der er dragfrugt til én. Kartofler kun til én. Ej, hvad er det her? Det ligner sådan rigtig usund noget. Jamen, lad os tage en af hver. Ej, hvor fedt. Ej, der er creme i min donut og chips. Ej, jeg fik donut. Min aller sidste kunder her i Good Luck Guys. Ja, det er faktisk vildt langt. Der er madrasser til én. Nej, var der? Ja. Hvorfor så jeg ikke dem? Hvad var der? Der var madrasser. Nej. Jeg har bare kørt med skyklapper på, tror jeg, men fuck, hvor er jeg over mig nu, mand. Jeg vil så gerne have fat i de madrasser, mand. Ja, det er ikke for at være ubehøvlet, men mig og LM, vi skal faktisk på, vi skal på date. Jeg vil, han ville ønske, det var en date. Jeppe og jeg, vi har købt en picnic, og det bliver så hyggeligt. Ej, hvor hyggeligt. Se. Så er der tjener, kan jeg ikke se, at jeg sidder her? Hey, jeg er Jeppe Riis her. Sluk på den motor. Ej, der er bedre. Ej. Ej, det er totalt lækkert, det her jo. Og så er der rødvin. Åh, ja tak. Skal jeg hælde op? Ja, det er nok bedst. Skål for os. Skål for os. Ja. Ja, det er okay. Mm. Det er rigtig hyggeligt med sådan en picnic-stemning her med mig og LM. Det er lidt ligesom i gode gamle dage, bare lidt mere venligt. What a ride. Mm. Ej, hvor lækkert. Rigtig lækkert. Der er faktisk noget, jeg gerne vil have snakket med dig om. Nej. Jo. Jeg har været så bange for at sige det. Nej, stop. Hvad er nu det? Vores forhånd er nede og virkelig udviklet så meget, synes jeg. Og jeg er lidt ked af den titel, vi har osv. Men nu vil jeg gerne spørge dig, Alain. Har du lyst til at være min ven? Jeg spørger med LM, hun vil være min ven. Fordi nu til dag, så synes jeg, alle folk, de bare går rundt og er venner med 40.000 mennesker. Men for mig, så synes jeg, det er en stor ting at være venner med folk. Så derfor spørger jeg selvfølgelig, om hun har lyst til at være min ven. Jeg vil rigtig gerne være din ven, Jeppe Riis. Tak. Skål. Skål. Så er vi ikke kun kollegaer mere. Mm-hmm. LM sagde simpelthen ja. Wine is fine. Vi er så klar til at komme i den semifinale. Fuldstændig. Det er så fortjent, vi er her. Så der er ikke så meget pis. Nu skal vi bare være nummer et, og så er det bare videre til den finale. Ja, tak. Altså, jeg ved, Silas er heller ikke glad for at høre det her i går, men jeg har altid lært, at det er bedre at komme på tredjepladsen eller komme på andenpladsen, fordi man er så tæt på andenpladsen. Tredjepladsen, det er bare en sejr. Ja, jeg er uenig. Ja, tak. Jeg håber lidt, at det er måske dit eddegilde. Hvem kan spise mest? Mega god idé. Så kommer vi på en eller anden kyst, og det eneste, jeg kan se, det er bare et stort omgang jungleværk. Og jeg føler ikke, der er et hotel derinde. Samlet telt! Og samlet telt, det er ikke lige mig. Sidst der var jeg på smukfest, og der har jeg simpelthen betalt for, at teltet var slået op. Skal vi bygge vores eget? Og der er ingen brugsanvisning, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Fuck. Altså, skal de hænge sammen, eller hvad? Og samlet teltet er mega svært, og jeg har virkelig min tvivl om, vi overhovedet gør det rigtigt. Men hvor fuck vil man sætte de der lange i? Er der en indgang over ved dig? Sådan her. Fordi der er en... Nå, men det er jo en indgang, det her. Godnat, Jeppe. Men... Jeppe, han holder vagt. Har I hørt det? Ej, hvor godt, Jeppe. Ja. Der er virkelig mange lyde. Altså, det er hele tiden... Hele tiden. Jamen, jeg er så ikke helt vild med det her. Du får lige dit tæppe ud. Værsgo. Hold da op, mit hår. Det er helt... Sådan. Godnat. Godnat, skutter. Godnat, Jeppe. Godnat. Jeg kan da godt se, at det er nu, jeg skal være en mand og jage dyrene væk. Men lige i den her situation, der er ikke en mand. Jamen, jeg er altså ikke så vild med at være herude. Nej. Jeg vil altså gerne hjem igen. Jamen, det vil jeg også gerne. Jeg ved godt, jeg ikke snakker pænt om den anden hytte, men jeg kan altså ikke lide at være her. Nej. Lilla, vil du få noget nattero?